Jeg sidder og kigger på opgave 3.5. Tegn et blinklys på millimeterpapir, og målestok skal være 1-2. Det vil så sige, på papiret skal den her afstand der i virkeligheden være 6, og den her skal være 8, og den her skal være 1,5. 1-2, det betyder, at det skal divideres med 2 det hele. Det kan man gøre på en særlig måde i GeoGebra. Man kan bare tegne den, sådan som den ser ud, og så når man til sidst vælger at lave en udskrift af den, så kan man sige, at den skal laves i målestoksforholdet 1-2. Og man laver ikke en udskrift. Man kan godt gemme det som en fil i stedet for. Skrive ud til en PDF-fil, som man kan aflevere som bilag til sin opgave. Problemet med GeoGebra det er, at den nye version 6, den er rigtig dårlig til det, og den laver nogle forfærdeligt dårlige udskrifter. Men version 5, der kører det bare. Den er som den skal. Yes, tegne blok. Skal lige. Hvorfor så? Væk med dig. Jeg vil gerne kunne se 19 der. Jeg kigger lige igen på den der opgave der. Jeg skal lave 3 punkter. Et punkt her, et punkt der, og et punkt deroppe. Og så vil jeg spejle den igennem midterlinjen her. Så det punkt skal 8 ud. Det der punkt skal 8 ud og 3 op. Det der punkt skal 6 ud. Så 3 op plus de 16 op. 3 punkter. Yes, og hvad var det jeg sagde? Det første punkt, så kommer den derop. Det var de 3 punkter jeg skulle bruge. Så kan jeg lige markere dem og sige, at det skal spejles af i linjen. Spejl i linje. Den der. Fokus, fokus. Polygon. Så er den tegnet. Så skal jeg finde midten af min trapez der. Midtpunkt, centrum, yes. Og så skal jeg have min cirkel på 5. Jeg tror egentlig, jeg vil lave en lille linje her. Sådan. Og den linje der, den skal sgu hedde linjen, snakker vi om. Linjen. Der. Den skal hedde radius. Vis navn. Radius. Man behøver jo ikke have mål på dem alle sammen, fordi det her, det kan man jo rigtig regne ud egentlig. Når man bare har en linjestil. Så det synes jeg er fint det her. Den her farve. Sort. Og grund til at lave dem sort, det er fordi det plejer de jo at være sådan nogle udskrifter. Det kan være, at vi kan se det på farverne til sidst. Mine punkter, dem vil jeg altså ikke se på. Vi kunne måske for god ordens skyld også lige vise navn her, og så værdi 12. Sådan.
Når man nu går ud og de irriterer mig egentlig lidt, de der akser. Jeg synes, de forvirrer lidt. Det her, det synes jeg er finere. Det her, det laver jeg kun. Nu synes jeg, det er sjovt. Det er derfor, jeg sidder og fjoller med det her. Hvor lang er den der så? Det er jo sådan en skrå ind der. 16,12. Jeg ved ikke, om vi skulle det er sjovt. Vinkel. Klik på 3 punkter eller 2 linjer. Hov, den faldt udenfor. Det var fordi jeg klikkede på i den forkerte rækkefølge. Nu klikker jeg lige den linje først, og den linje. Se, så kommer der ind, hvor den skal være. Ja, hvis jeg går ud nu og laver vis min udskrift, så går det lidt galt. Vis udskrift. Den ligger helt dernede, se. Den skulle ligge oppe i hjørnet. Jeg kan måske markere det hele. Og så sige vis udskrift. Så rører den op der. Fint som den skal være. Jeg kunne også have flyttet det op på den her måde. Det duer også. Vis udskrift. Men som man kan se, der er ikke plads til den umiddelbart. Så det er kun smart måske at lave den lidt mindre. Jeg kunne også have vendt siden om her. Så havde det været fint. Men lave den lidt mindre. 2 enheder. Der. Se. Så står målestoksforholdet der. Og titel. Det skal være. Var det 3,5? Blinklys i målestoks 1-2. Det ser saftsuseme godt ud. Og så nu er det, jeg skal udskrive. Det der, det er en fejl i programmet, den viser det der. Så du opdaterer den skærm. Udskriv. Microsoft. Print til PDF. Yes. Så siger vi blinklys. Dunk, det var så det. Jeg skal lige have den her lidt ned. Her har jeg min browser. Skal jeg lige finde det blinklys her. Nu så jeg ikke, hvad jeg lagde det hen. Det var det dokumenter. Ja. Skrivebord. Blinklys. Det er nydeligt, ikke? Nydeligt. Virkelig en flot tegning af blinklyset her. Med radius, og ja, det bliver ikke bedre. Og så tænkte jeg lige for sjov. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Den er 10 minutter video. Måske kunne man jo godt lige bare for sjov. Blinklys skyder. Heltal. 1-2. Så. Der har jeg heltal. Tænd animation, så kan man se. Hold op, det går godt, når det er langsomt. Jeg skal lige ind og ændre den her til skyder. Hastighed 10. Hopper den frem tilbage mellem 1 og 2.
Yes. Her har jeg min cirkel. Jeg skal lige have en farve til den. Sort, den er sgu okay. Den er slukket, den der. Den der skyder, den hedder N. Hvis N er lige 1, set color. Det er min cirkel. Hvad hedder cirklen? Den linjestykke, cirkel. Den hedder D. Set color. D. Yellow. Det... Ja. Den er sgu i orden. Jeg kopierer den lige. Copy. Og laver en, hvis det nu er 2. Set color. Tager vi cyan. Det er den der skarpe blå. De farver der. Den her er almindelig blå. Den der kunne være måske med god vilje godt kalde cyan. Ja, lad os se. Nu er det sgu blinklys, der vil noget, ikke? Hurra, hurra. Slut med det.